Hi, Mia, you just get back. Det er en rigtig dejlig weekend. Fra mig til jer. Og I ved udmærket, hvis I vil have den her bil væk, eller have mine reklamer væk, så skal I ringe til mig på 22 22 77 13. Og I kender nummeret, og I kan huske det, ikke? Jeg synes, det er slemt det her, men på den anden side, det er jo også sjovt. Det her, det er der ikke nogen, der har gjort før. Hej med jer.